noget musik. Kom så. Det ser vi for i gang. Nu bakker der nogen der. Goddag og velkommen. Yes, velkommen til DJ eller studie. Studie rap, det er det simpelthen. Det er, ja, skal det igen. Okay, du er meget høj, jeg er meget høj, okay, det bliver meget, okay. Vi har her i DJ Rap, så har vi noget højttalerudstyr. For eksempel den, der bliver filmet på lige nu, det er en subwoofer, 12 tommer subwoofer, det er helt dybt med dejligt. Arm nummer 7, arm nummer 8. Så har vi disse kæmpe store højttaler, det er 7 Vega, det er 15 tommer. 7 Vega højttaler. Det er bare fantastisk. Så står vi herovre. Det er her jeg sidder i denne stol for det meste. Og med computeren, med musikken og denne fantastiske ting, som jeg kan have en mikrofon i. Ja, og så har vi her computeren over alle computere. 3 GHz. Hvor mange RAM er det så? 4 GB RAM. Og et fantastisk grafikkort, det kan man se. 22 tommer Samsung LCD TV fladescreen. Dejligt. Og lige der i dag, så har vi en gæste-DJ, han hedder Mads. Han sidder og scratcher lidt. Vi har sådan en gammel scratcher, som jeg har købt på et loppemarked her i Ravnebjerg. Det er den der. Det er en Philips. Mere kan jeg ikke sige. Og mere er der ikke at sige. Men den virker til at scratche, det er fint nok. Så har vi vores Behringer herovre. Fantastisk. Det er altid noget, der virker. Det er altid, eller sådan næsten. Så har vi vores Nico forstærker herovre. Den har det med at hoppe af på den ene kanal. Og det er træls. Anders synes, det er træls, fordi det er Anders' forstærker. Nu gik den i stå. Nej, nu giver vi os. Nå. Så kan vi lige præsentere mig. Jeg hedder Jonas, og Nu gider den ikke mere. og jeg, det er så mig, som styrer den her mikrofon. Jeg sidder her. Det er en dejlig stol at sidde i. Okay. Og det er direktør det her. Jeg sidder herovre. Ej, nu skal jeg lige finde noget med mig. Ja, vi er så i gang med at reparere vores scratcher. Lorte scratcher. Okay. Så har vi herovre. Vi har alt muligt mærkeligt herovre. Vi gider bare over, ikke? Fantastisk. Så har vi Mads. Han er bare gæst. Mere der kan sige. Så har vi Anders. Så har vi Anders. Så har vi Anders. Det er Anders, og Anders vil gerne lave nogle andre ansigtsudtryk end kun et. Anders, sig noget om dig selv. Anders går jeg i klasse med. Han er single, det vil jeg godt lige sige. Han er faktisk single. Så hvis der er nogen, der er interesseret i den her totalt lækre fyr, så er det bare med at skrive til Rap. Tak nu.